Hej, det er Sanne Otilia Philipsen. Jeg har sannefilipsen.dk, jeg er intuitivementor.dk, og jeg har hele virksomhedskonceptet, der hedder slutmedselvsabotage.dk. Det er i dag, søndag den 1. december, og dette er det store. Ja, det er ikke det store endnu, fordi det kommer først 1. januar, det der opsummerer år 2010, 11, 12, 13, 14, så du ligesom kan følge med. Men i dag er det december måneds intuitivt videohoroskop. Hvor skal vi begynde? De første overskrifter, jeg har skrevet, som er lige der, for jeg holder mig inden for sporet, er grounding, give en slip og voksen op. Livet har faktisk fået et gear op. For det første står 2014 for døren, og vi er jo inde i den her særlig gunstige periode, som løber frem til marts, og der sker simpelthen så mange ting. Jeg vil også gerne her online komme med en undskyldning til en. Jeg kom til at mobbe online på Facebook den anden dag, for jeg var så gal på en person, som ikke tænkte over, at hun trådte mig over tæerne, når hun kopierede mig af det, jeg gjorde, og tog mine taglines osv. Så jeg kom til at mobbe på Facebook, og det er jeg glad for, at der var nogen, der mindede mig om, for det var slet ikke min hensigt. Jeg var bare gal, men jeg er god igen. Og da jeg græd den anden dag på YouTube, var det ligesom meget af lettelse over, at en fed erkendelse. Når man indser noget, som gør, som er rigtigt, så bliver man sådan helt rørt, og berørt, og glad, og lettet, og med masser af tårer til følge, fordi vi kommer endnu længere ind i os selv, på den gode og på den fede måde. Hvorfor nævnte jeg grounding her i december måned? Fordi det går stærkt. Det går rigtig, rigtig stærkt. Vi står på kanten af Skagen, med det ene ben i fortiden, og giver slip på det, der har været indtil nu. Både 2013, men også det forgangne år. Vi vokser op, vi giver slip på dramaer, vi skal overgive os, vi skal blive mere voksne, vi skal være mere cool og large, og lære at køre sådan her, mere end vi kører sådan her, som jeg har nævnt før, sådan sidde, du ved, fuldstændig anspændt og støtte livet, og knap nok har overskud til noget som helst. Så der er vi lige træder tilbage os selv og mærker efter, hvor har vi os selv henne. Så på den ene side af Skagen står vi med det ene ben inde i fortiden, og bølgerne skyller ind over os af dramaer og frygt og mindre værd, utilstrækkelighed og vemodighed og tristhed over at skulle give slip. Det er jo altid trygt at blive det sutsko, som man har gået i lang tid, men der er sgu også så mange huller, at det blæser, det trækker lidt ind. Men det er stadigvæk det, de fleste mennesker foretrækker, det gamle, trygge sutsko. Men det er dem, vi skal give slip på. Vi skal give slip på, hvordan var tingene. Vi skal holde op med at køre den samme rille, der hedder, jamen jeg kan, og jeg var, og jeg må, og jeg bør. Jeg er heldigvis efterhånden holdt op med at sige den der remse med, at jamen, jeg har siddet i kørestol, og har spiseforstyrrelse, og været udsat for vold og overgreb og svigt i barndom, og jeg skal give dig. Jeg bruger det indimellem i forhold til at fremlægge nogle eksempler, men det er ikke mig. I dag er jeg Sanne Otilia Philipsen, 37 år. Og jeg er bare mig. Jeg er mig vigtigst af alt. Og dernæst har jeg æren med at være intuitiv mentor og have 92 mennesker i min medlemsgruppe. Jeg er så stolt. Den lille gruppe. Den kan du her i dag søndag nå at købe som pakkekalender for 50 kroner. Det er 30 mails i 30 dage for 50 kroner. Og klubben hedder Slut med selvsabotage. Den har nemlig fået et nyt navn. Det er mails, som healer dig og booster dig, og hvor jeg fortæller, hvor meget jeg tror på dig, og endeligt ønsker dig det godt. Og det er også en mail, som gør dig klogere på dig selv. Nene, hvad har jeg så skrevet? Det, der er rigtig, rigtig vigtigt med december, det er, at vi alle sammen står ved os selv. Det er faktisk den aller vigtigste sætning, at stå ved dig selv. Fordi du bliver virkelig i december måned testet på familien, der står og rykker i dig i alle retninger. Du bliver testet på de beslutninger over bevisninger, som er forældet, som du egentlig skal smide over bords. Du bliver testet på din evne til at stå ved dig selv og den du er. Så det er virkelig en måned, hvor du skal stå ved dig selv. Og du skal ikke sidde sådan her foran, når du sidder foran rattet og kører med formindsket udsigt. Du kan knap nok se noget. Egentlig bare læn dig tilbage og bemærk, at du får et coolere overblik. Mere overskud. Jo mere vi anstrenger os,
desto hårdere bliver det. Jo mere vi bare giver slip og siger, pyt pyt, fuck det, det skal nok gå, desto lettere bliver det faktisk at være dig og mig. Jeg har skrevet, det er fordi, jeg sagde lige før, at det er en måned, hvor du virkelig skal ind og påskynde dig selv. Jeg så for nogle uger siden, eller jeg valgte at integrere følelsen af værdifuldhed. Så min indre følelse af værdifuldhed steg. Det vil sige, at jeg blev bedre til at se, hvad der er mindre værdifuldt for mig. Det førte til, at jeg fik øje på en masse forbehold og undskyldninger, jeg havde som programmeringer i mit indre. Og jeg nævnte det allerede i august eller september. Vi skal give slip på vores mors overbevisninger, at jamen, jeg kan ikke, jeg må ikke, jeg bør ikke, jamen, så kan jeg også lige. Jamen, det er også fordi, alle de undskyldninger og forbehold. Men for mig var det mere blevet nogle forbehold, at ja, jeg vil gerne til træning, men jeg skal jo passe på mine mange brud og mine men. Jamen, jeg vil gerne det, men det kan være, at jeg går tidligt. Jamen, det vil jeg gerne, men det er alt sammen forbehold og undskyldninger, der hindrer dig og mig i at komme ud og få succes med, hvad den vi er og det vi kan. Så jeg boostede mig selv med følelsen af værdifuldhed. Jeg indså de her forbehold og gjorde mig fri af dem herinde. Jeg fik endt det der venskab, som var fyldt med forbehold. Jeg havde jo den der veninde, som jeg har været venner med i 3,5 år. Og fra det første øjeblik, jeg lærte hende at kende, fik jeg at vide, du må ikke sige det, du må ikke gøre det, du må ikke fortælle det. Og alle hendes veninders hemmeligheder, som hun havde med dem, dem fik jeg dynget over på mig. Og hemmeligheder, det er forbehold. Det er et venskab med forbehold. Jeg vil ikke have forbehold herinde. Jeg vil ikke have forbehold i mit liv. Jeg vil være fri til at være mig, og det håber jeg også, du har lyst til. Og når jeg så har gjort mig fri af de her forbehold, også i venskabet, så gør jeg mig også fri af dramaer. For hemmeligheder og dramaer, de elsker hinanden. Vi har kun det fint, vi selv laver. Jeg skal lige have en kop te. Cheers. Prøv at se min Greengate kop. I love it. Jeg elsker mit Greengate. Nej, jeg sælger det ikke. Jeg elsker det bare. Dramaer. Det er nemlig dem, du og jeg står på den ene side af skagen og skal have sluppet dramaer, mindre værd, forbehold, vemodighed, tristhed, vaner, modstand og modvilje. Og så på den anden side af skagen står de nye muligheder. Se, der er ingen ringe på, så den er ren og fin, ikke? Så på den anden side af skagen kan vi allerede smage salten i form af 2014, som blæser ind i vores ansigt, og vi siger, yay, jeg er klar. Vi mærker overvældelse og lykke og glæde og harmoni og overskud er bare klar til at sejle derud. Men vi skal ikke sejle eller sætte sejl, før vi har sluppet alt det gamle, det hånden med alt skidtet på med ringe på. Jeg har set den også beskidt armen, ikke? I form af tatoveringen. Vil du gerne flytte ind i et hus, der ikke er gjort rent eller ryddet ud i, eller kunne du tænke dig at flytte helt ind i et helt, helt, helt rent hus? Så er det netop, at vi skal have givet slip på alle selvsabotagemønstrene. Skammen og skylden og sorgen og strækkeligheden og mindreværdet. Og hvordan fanden gør vi så det? Det gør vi faktisk ved at lave et stykke papir, hvor vi skriver januar, februar, marts, april og så videre på alle de forskellige stykker papir. Og så går vi de måneder igennem og kigger på dem, måske kigge i din kalender eller telefonen, hvad der står. For at du den 1. januar 2014 kan flytte ind i et nyt, rent hjem, som den nye start, du får foræret og serveret helt gratis, så er det bare meget lettere, når du har smidt alt det gamle ud. Det vil sige, ligesom jeg har gjort, smidt forbeholdene ud og dramaerne. For jo mindre det er der, desto mere plads er der til mig. Og igen er det det, december måned handler om. Slut med at være der for andre mere, end du er der for dig selv. Du er din egen største prioritet her i livet. Du valgte at komme hertil som dig. Det at blive forældre og ansat og veninde og søsken og selvstændig, det er tilvand. Den, der kom først, det er dig. Du skal være endnu bedre til at passe på dig selv, og det skal jeg også. Så har jeg skrevet, at vi vokser op, og vi ser mere klart. Men det indebærer også at pudse vores vinduer i forhold til Feng Shui, så vi kan kigge ud af dem. For at du og jeg kan se mere klart, skal vi også gå ind og værdsætte og påskynde vores gode sider,
for derved bliver der mindre plads til de dårlige sider. Jeg kan sagtens lære dig alt det, jeg ved. Og 2-3 gange om ugen, så sender jeg så nogle lydkanaliseringer ud, jeg har indtalt, til medlemmerne i min store klub, Fri af Selvsabotage. Den koster 300 kroner om måneden, og 200 i december. Der lærer jeg, hvordan du gør dig fri af din selvsabotage. Ved at gå, ved at sige mantraer, eller ved at mærke følelser. Så jeg kan sagtens lære dig, hvordan du bliver fri af din selvsabotage. I klub Fri af Selvsabotage. Jeg kom fra det der med, at du skal tilgive det forgangne år. For hvis ikke du har tilgivet alle de situationer, du har været igennem i hele 2013, så får du flere, når du kommer ind i 2014. Hvis ikke du og jeg standser op hver evig eneste gang og spørger, hvad skal jeg lære det, af det og det? Hvad var min andel? Hvad var andres andel? Så får du bare den situation smidt i hovedet igen og igen. Den, der går fra et parforhold med sit utroskab over i det andet parforhold eller ægteskab, får i den grad modstand og modvilje og dramaer, fordi de har jo ligesom glemt at rydde op i det gamle. Vi har ikke en bedre relation til andre, end den vi har til os selv. Jeg havde ikke en særlig god relation til den her kvinde, som jeg virkelig ønskede succes for. For hun havde jo ikke den samme følelse den anden vej. Det handler om, at du vil dig selv mere, end du vil noget andet. At du viser dig, at du vil dig. Og så for resten, skriver du dig op til at modtage mit nyhedsbrev helt gratis, så får du en tilgivelsesøvelse tilsendt. Det kom jeg lige i tanke om. Det så jeg i går, jeg havde lagt op. Så skriver du op til at modtage mit nyhedsbrev på enten sannephilipson.dk eller intuitivementor.dk og få gratis øvelser, som kan åbne din krop, give dig jordforbindelse og lære dig at tilgive dig selv. Og igen, det er vigtigt. Jeg er sgu ligeglad på dine vegne. Men for tilgivet alt, hvad du tilgivet kan, så du rejser ind i en ny bolig her den 1.1.2014. Så har jeg skrevet her, som egentlig kan man også sige det på en anden måde, alt det der foregår. Vores indre englemenneske, og på skagen, man kan sige, vores englemenneske er den komplicerede del i os, som ønsker balance og harmoni, og som bøjer sig for alt og alle. Vores indre englemenneske er mild og blid og sårbar, og også lidt, undskyld, men jeg har den også selv. Vores indre englemenneske er sådan lidt ynkelig, klynkelig, stakkels lille mig. Og det er den, vi skal have til at fylde noget mindre ved at tro noget mere på os selv. Fordi vores indre englemenneske tror ikke særlig meget på sig selv. Vores indre englemenneske bilder sig selv ind, at han eller hun er der for at løfte andre, være andre for andre, støtte dem og give dem succes. Så man kan sige, at mit indre englemenneske ville den her kvinde mere, end jeg ville mig selv. Og det er der, hvor jeg har rene hanke op i mig selv med mit indre krystalmenneske. Ja, jeg er gammel bokser. Så englemennesket er mild og blid og blød og sårbar og vil gerne blive det trygge gamle vand. Vores englemenneske går i cirkler. Vores englemenneske går tilbage og trækker sig fra andre og siger, kom bare. Men det er der, hvor vi skal hanke mere op i vores krystalmenneske, vores indre power-menneske. Uden at den kommer til at fylde for meget. Jo mere vores englemenneske fylder, jo mere pest bliver den her, og trækker buen tilbage. Du ved, sådan buen, eller hvis vi kan slå, og pff, så banger den til. Og det var det, jeg gjorde den anden dag, med den person, jeg skældte ud også i videoen. Der var faktisk to kvinder, som jeg havde villet langt, langt mere end mig. Og der var det mit englemenneske, der ville dem mere, end de ville mig. Og så blev min krystalkvinde gal, og pff, så kom hun på banen. Så mens vi står her på tippen af Skagen på vej ind i år 2014, så skal vi altså lige have givet slip på alt det gamle. Nem. Jeg tror, jeg giver slip og kanaliserer, fordi jeg er altså næsten i bund. Og jeg har kun talt 14 minutter, og det er sgu da også okay. Jeg ser lige, om der er mere. Jeg kigger væk, fordi jeg kan ikke kigge. Jeg skal ud og finde. Nu taler jeg intuitivt. Det handler om at overgive sig og give slip. Det handler om at have tillid til de veje, som åbenbarer sig foran en af de rette.
Du sagde det også den anden dag, sagde en af dine klubber, at alle står på et bjergplateau og er færdige med det bjergplateau. Men bjergplateauet, før vi træder op på et nyt bjergplateau, skal vaskes ren. Vi skal altså lige have faret for den gamle trappe, faret for det gamle sted, vi kom fra, før vi er parat til at blive løftet helt op og træde op på et nyt bjerg og gå i form af 2014. Så vi skal altså lige have gjort rent bord med år 2000, med december for år 2013. Vi ved godt, at december måned er en måned med træthed og træhed, og ja, det følger med, fordi I har så mange aftaler, I har så meget at se til, men alt er et valg. Der er ikke nogen, der... Det er altså det, de forsøger at fortælle mig, det er, at der er ikke nogen, der skal frygte noget, fordi det er frygten, I sender i forvejen, som gør, at I spænder ben for jer selv i december måned. I er så forhippet på at blive set og hørt og mærket og anerkendt, og få den juleaften, som I fik som barn. Men var den juleaften så tryg som barn, at du ønsker, at den skal gentage sig i dag? Prøv at kigge dig omkring. Måske har du skabt et glansbillede, et image af, hvordan du godt kunne tænke dig, tingene skal være, kontra hvad de reelt set er. Så de siger til os, at der er en skævvridning, hvad vi alle hver især kommer med og bilder os selv ind, kontra hvad vi egentlig har brug for. Så det er lige så meget en måned, hvor det handler om at overgive sig og give slip. Stå ved den, man er. Tag ved lære af det skete. Altid stand sig op og spørge sig selv, hvad er det, jeg skal lære i det her? Handler det om mig, eller handler det om andre? Respekt. Selvrespekten i den her tid har brug for et ekstra boost, netop i forhold til at stå mere ved jer selv og den, I er. Ha' langt, langt mere tiltro til jer selv og den, I er og det, I kan, end I egentlig har i dag. Når I overlader magten til andre og lader andre styre jer, så sætter I jer selv på vendt hold. Så når I overlader styringen til andre, så bliver det på bekostning af jer selv, som ryger ned, lad os næsten sige på, ned på under femtepladsen, altså ned på minus fem. Det er ikke en måned, hvor I skal ud og lære, løfte og bære og være der for andre, eller gøre som forventet, eller tro, I har en masse, I skal leve op til. Det handler faktisk om i december måned at stande sig op og mærke sig selv. Hvor har man sig selv? Og være i den proces, som er sat i gang, fordi alle sluser står åbne. Alle porte står åbne til 2013, og alle porte står åbne i forhold til 2014. Og det er sådan, at bølgerne står på den ene side og skyller ind fra fortiden og 2013, og på den anden side så skyller bølgerne de nye energier ind i form af 2014. Og går det for stærkt, så er det, I flyder med, når bølgerne kommer fra den ene side og den anden side. Men har I grounding på? Står ved jer selv og den, I er? Prøv at høre stemmen. Når du har grounding på, når du står ved dig selv og har respekt for dig selv og har tiltro til dig selv, den du er, det du kan og det du skal, så er det langt sværere for andre at skubbe til dig, uanset hvor meget de sådan forsøger. Tiltro til dig handler den her måned om. Det handler om at ville dig selv mere end du vil andre. Det handler om at mærke efter. Det handler om at sætte farten ned. Og så er det også en, nu slutter jeg lige om to sekunder, men det er også en måned, hvor du skal vide, at vi renser ud fysisk og psykisk. Fysisk, psykisk og åndeligt renser vi ud. Vores højere selv ved godt, hvor han, hun skal hen. Men vi skal lige have vores mindset med, og vi skal lige have kroppen med. Så man kan sige, at dit og mit fysiske, psykiske og åndelige jeg er ikke en sink. De kører sådan op og ned. Men de skal altså være her. Vi skal have landet. Så det er derfor, det er vigtigt, at vi har ro på og passer godt på os selv. For ellers er der mange, mange mennesker, siger de, som skvatter om kul med træthed og sygdom og stress, hvis ikke man standser op i den her tid og passer godt på sig selv. Vi vil også lige sige, at i stedet for, at du har dårlig samvittighed, Sanne, over de relationer, som ikke er gået, så er det også fordi, at I alle sammen vokser op, og nogen har brug for at blive siddende, hvor de altid har siddet, og spiller i samme rille. De siger et, men det er ikke det, de gør. De siger et, men det er ikke det, de mener. Så der er ikke, det er ikke alle, der er en sink. Så bær over med alle de her mennesker, som I godt ser, ikke er det, de siger eller gør. Men ved også, at det er fordi, der er noget inde i jer selv, som er ved at balancere jer. Så ind og tage ansvar for den, I er. Og så håber jeg måske, at jeg ser dig inde i klub. Slut med selvsabotage her søndag den 1. december.
er der 92 medlemmer, som hver morgen får en e-mail kl. 06.00 med healing og støtte og kærlighed og boost fra mig af. Og den koster kun 50 kroner. Hvis du kigger på den liste, jeg har, der hedder nyhedsbrev, så kan du også finde det til 30 kroner. En sidste ting. Jeg har en mindfulness-CD, jeg sælger, men det nye er, at jeg har en meditations-CD på vej til 300 kroner. Og den kan bruges af både børn og voksne. En skoleklasse har prøvet den igennem noget tid, og de voksne, som hører den, siger, det var lige det, jeg havde brug for. Og noget endnu mere nyt er, at den 12.12. har jeg magisk aften inde i København. En magisk aften, hvor jeg healer og kanaliserer og taler om relationer og parforhold i den nye tid. Hvordan vi ved at forbedre vores egne relation til os selv, kan få en bedre relation til andre. Måske vi ses på Facebook. Jeg hedder Sanne Otilia Philipsen. Af hjertet tak, fordi du lytter med. Det her det betyder namaste, at jeg hilser det guddommelige i dig. Tak fordi du lyttede med i dag, og have en velsignet december måned. Og så vil jeg være glad for, hvis du lader mig vide, om du synes om videoen eller ej. Fordi det, at du tilkendegiver herom, gør, jeg får lyst til at dele igen næste gang. Det gør glæden ved det hele lidt sjovere. Tak fordi du lyttede med. Namaste.